hasta 5 hora en día, ¿qué pasa, man? La muleta. Ja, det kunne være, det kunne være sjovt, ikke? Ja. Du sagde bankkær. Hvem tager hvad og hvorfor? Ja, hvem tager nettet? Ja, ja. Så! Ja. Du holder, du holder, du holder bare, lad bare løbe. Den skal bare løbe. Bare lov til at... Skal jeg ikke stoppe den? Nej, nej. Nej, nej. Bare lad den løbe. Vi skal lige have noget grej ind her. Bare sørg for, at den får noget lige. Jamen, den er så stille nu. Den følger med dig. Formentlig følger den med dig. Den er røget af. Nej, vel? Det ved jeg ikke, der sker ikke noget. Jeg lover, der kommer ikke på noget.